Når du skal til køreprøve, skal du kunne kontrollere de her ting. Så se godt med, eventuelt se den et par gange, og ellers så øver vi det, når vi skal til den rigtige køreprøve. Det første, vi skal kontrollere her, det er hornet. Det er et af de ting, du kan blive spurgt om. Og det du simpelthen gør, når du bliver spurgt om det er, at du trykker på hornet. Og så fortæller du dem, at det skal være en klar, konstant tone, det vil sige ingen melodier og sådan noget. En anden ting, det er havariblinket. Det sidder hernede. Sidder knappen til den. Vi aktiverer den. Så tænder alle blinklysene på bilen. Det vil sige, de 6 gule blinklygter begynder at blinke. De blinker ens og i samme takt. Havariblinket bruger vi jo, når vi på motorvejen er udsat for en pludselig kødannelse eller anden fare. Men så kan vi bruge det i sammenhæng med advarselstrekant, hvis vi går i stykker. Så har vi vinduesviskerne. Vinduesviskerne aktiveres på den arm, vi har i venstre side, det vil sige den, vi også har blinklyset på. Der sidder en lille tab her, som skal trykkes op og ned. Lige nu står den helt nede i bunden her, og det er på off. Så kan man trykke den opad, så får man aktiveret en autofunktion, det vil sige, at der er noget, hvis det begynder at regne, begynder den af sig selv. På den milde version, så har den lidt vildere funktion, men stadigvæk på autofunktionen. Så har man en, der hedder low, som bare kører hele tiden, og så har vi en high, hvor den kører rigtig hurtigt. Og det vil være smart at have den stående på en af autofunktionerne, så hvis den går i gang under din køreprøve, så starter den af sig selv. Så har vi sprinklervæsken. Den sidder i den lille knap, vi har udsiddende for enden af den samme arm her, som vi havde vinduesviskerne på. For at aktivere den, skal man trykke helt ind på den. Og så holder man den inde, så længe man godt vil have sprinklervæske på ruden. Det gider jeg ikke gøre nu, for så får jeg vand i hovedet. Så har vi kontrol af bremsen. Bremsen, der sidder hernede, jamen den skal selvfølgelig have et skridsikkert underlag, så at hvis vi kommer ind med våde fødder, så glider vores fod ikke. Når vi trykker ned på bremsen, så skal den gerne kunne trykkes lidt ned, blive fast, sådan cirka halvvejs nede eller sådan noget. Og når vi så holder et vedvarende tryk på den, så skal den blive stående. Det vil sige, at den må ikke synke yderligere ned, fordi gør den det, jamen så er der hul i systemet, og så virker vores bremser ikke, som de skal. Så har vi kontrol af retslør. Retslør er jo det, hvor at, når vi drejer på rattet, hvis hjulet så ikke følger med derude med det samme, jamen så er det, vi har retslør. For at aktivere det, så skal vi have tændt bilen. Det vil sige, at vi skal trykke ned på bremsen. Så tænder bilen her. Så har vi stadigvæk ikke savestyringen aktiveret. Det skal vi have for at kunne kontrollere retslør. Så skal vi lige sætte den i D'eren eller B'eren. Så bliver der lige pludselig rettet helt blødt. Og så er savestyringen aktiveret. Når vi så laver nogle små bevægelser på rattet her, så skulle hjulet gerne følge med. Bare små bevægelser. Så kan vi se, at det bevæger sig. Og det skal I så bede den sagkyndige om at kigge efter. Fordi at når I rejser jer fra sædet i bilen her, jamen så er det bilen slukker, og så kan I lige pludselig ikke kontrollere retslør. Så husk, I skal sidde i bilen, I skal have den i D eller B, I skal bede den sagkyndige om at kigge ud på dækket derude, og når I er færdige og I slutter den her øvelse, så skal I lige aktivere parkeringsbremsen. Og når I har gjort det, så kan I gå ud af bilen igen. Så skal vi kontrollere noget lys på bilen. Til at starte med kontrollerer vi nærlyset. Det starter vi lige med at skal tænde bilen, men vi ved jo, at hvis vi sætter os på sædet og rejser os igen, så slukker den. Så derfor stiller vi os her. Vi sætter foden ind, trykker på bremsen, så kan vi se oppe i displayet heroppe, at bilen er tændt. Når vi så har gjort det, så skal vi have tændt for nærlyset. Det gør vi på den lille knap, der sidder hernede, hvor der står Mode. Når vi trykker på den, så kan vi se oppe i displayet, at den skifter mellem lyset, mellem nærlys, positionslys og automatisk lysstyrke. Hvis vi kigger op i displayet heroppe på toppen, så kan vi se, når jeg trykker herop, at den skifter. Og der skal den stå på nærlys. Når den gør det, jamen så går vi ud foran på bilen. Og så kigger vi på lygterne herude. Og finder ud af, om de lyser, som de skal. Det første er, at vi går lidt væk fra den. Vi kigger på nærlyset. Nærlyset er tændt nu. Og kigger, om det er rene og hele. Det er det. Så skal de være hvide eller gullige. Det er de så om også. De er hvide der. Så skal de selvfølgelig være ubeskadede, de her lygter her. Udover det, så må de selvfølgelig ikke blænde. Det kan vi kontrollere ved at gå hen til bilen, stille os tæt på den, og ligesom se, der kommer en lyskejle inde på vores ben herinde. Sætter lige en finger, træder et skridt baglæns, og så skulle vi gerne kunne se, at den er faldet lidt. Det er selvfølgelig svært her, når der er dagslys. Det er noget nemmere at se om aftenen. Men det er faktisk det, vi har omkring nærlyset. Så skal vi kontrollere nummerpladelyset. Igen for at kontrollere nummerpladelyset skal vi have tændt bilen. Det vil sige, at vi stikker foden ind, uden at sidde på sædet. Trykker på bremsen for at aktivere den. Sætter den over på nærlys.
og så går vi om bagved. Nummerpladelyset sidder selvfølgelig bagpå, og heroppe under sidder nummerpladelyset. På den her bil, der sidder 2 nummerpladelys, der behøver faktisk kun være 1. Hvis der sidder 2, skal de selvfølgelig begge 2 virke. Og formålet med dem er jo sådan set, at de skal kunne oplyse nummerpladen, så vi kan se den på afstand. Ja? Så har vi bremselyset. Og bremselyset, jamen det skal I bruge den sagkyndige til at hjælpe jer med. Fordi I kan ikke både trykke på bremsen og se nede bagpå, om det lyser bremselyset. Så nu lader jeg lige sagkyndig her. Jeg trykker på bremsen, så kan vi se, at der er 3 lygter, der lyser væsentligt kraftigere end de almindelige baglys. Her slipper jeg den, så tænder jeg den igen. Der skal være 3, de skal være røde, og de skal være væsentligt kraftigere end det almindelige baglys. Det kan vi tydeligt se, at det er. Ja. Så skal vi kontrollere blinklyset, og for at kontrollere blinklyset, skal vi selvfølgelig igen tænde bilen. Vi trykker på bremsen, lige for at tænde bilen. Nu sætter vi den på i venstre side her, det vil sige, at vi trykker ned ad den her. Så blinker lyset i venstre side. Så har vi nogle blinklygter. Vi har 3 forskellige, eller 3 stykker. En foran, vi har en på siden, og vi har en nede bagpå. De blinker jo tydeligt gul, orange. Og de skal kunne ses tydeligt i solskin. De skal blinke 1 til 2 gange i sekundet. Og igen skal de selvfølgelig være helt ubeskadigede. Så er der kontrol af støddæmper. Og for at kontrollere støddæmperne, så kan man gøre det både på forstøddæmperne og bagstøddæmperne. Der sidder støddæmper ved alle 4 hjul. Men for at kontrollere det på de 2 bagerste, som er det vi oftest gør netop for, det er det nemmeste nemlig. Man åbner bagklappen her, lige trykker en gang ned på, på bagagerummet her. Og så ser man, at bilen er faldet til ro, at den ikke står og laver sådan en hop-effekt, hvor den bare står og gynger derudad efterfølgende. Den skal falde til ro med det samme. Og det hjælper ikke noget at stå og trykke mange gange, fordi så falder den altså aldrig nogensinde til ro. Så 1 tryk, og så stopper den med det samme. Hvis vi skal kontrollere det foran, så kan man lige gøre det, at man åbner døren her. Det er svært lige at se, om der rent faktisk sker noget. Man stiller lige foden op i, lige gynger ned på bilen en gang. Og så skal den selvfølgelig også falde til ro med det samme. Så har vi, når du stoppede. Så skal vi have kontrolleret dæk og fælge. Det er jo egentlig til at starte med en visuel kontrol, hvor vi kigger på dæk og fælge, ser om de er hele ubeskadigede. Det vil sige, at der må ikke være nogen tydelige flænger i dækkene her. Eller sådan udbulinger eller noget i den stil. Fælgene skal også være intakte. Det er ikke sådan, at man ikke må have en lille kantstensrisse eller noget. Men der må ikke være sådan deciderede hakker og deformeringer i selve fælgen. Udover det, så skal der på alle 4 hjul være samme type. Det vil sige, at der skal enten være sommerdæk på dem alle sammen, vinterdæk på dem alle sammen, eller helårsdæk på dem alle sammen. Så kan der til nød, hvis man er punkteret, være et nødhjul på et af hjulene. Udover det, så skal der være en sidebane på minimum 1,6 mm. Der kan man lige, hvis man tager hånden ind i dækket herinde, så kan man finde det. Hvis man går ind i nummer 2 rille, der er her, så er der sådan en forhøjning herinde, en lille top, som ligesom er 1,6 mm høj, og der viser, at den ikke er slidt ned hertil. Man kan også ud på ydersiden her, det er svært at se her, men der sidder sådan en lille trekant, lige ved trekanten, der sidder så den der, hvis man går lige ind af her, ikke i den første rille, men nummer 2 rille, så sidder der en lille forhøjning herinde. Den sidder mange steder rundt på hjulet, så den er nem nok at finde. Så den sidste ting, vi skal kontrollere, det er ude i motorrummet. Der har vi lidt forskellige væsker, vi skal kigge på. For at åbne motorklappen, så skal man til at starte med lige tage fat i håndtaget her. Lige at hive ud i det. Så har vi aktiveret den første lås her. Og så går man ud foran herude. Og lige op over Cooper-logoet her, der sidder ligesom, selve klappen. Der sidder sådan en lille tab herinde, man lige skal have fat i. Og vippe til siden her, og når man har gjort det, så kan man tage den op. Så ligger der sådan en gul en her, man lige skal tage fat i og vippe op. Og så er der en pil, der peger her, som ligesom viser det der, hvor den skal stå. Så sætter man den der, så kan man give slip på den. Se, så har vi jo motorrummet herude. For det første, så skal motorrummet, det skal være rent. Det vil sige, der må ikke ligge en masse blade og sådan nogle ting, for at minimere risikoen for brandfare. Så har vi 3 forskellige beholdere her. Den første her, med det blå låg her, det er sprinklervæske. Det er det, vi får på ruden, så vi kan gøre den ren. Der skal minimum være nok til den køretur, man skal ud på. Og derfor det skal man vide sådan lidt omkring, hvordan og hvorledes, hvor meget man har på. Ja.
Den vil inde på instrumentbrættet fortælle derinde, hvis der mangler sprinklervæske, så kommer den og siger påfyldt sprinklervæske. Skulle den gøre det, mens I til køreprøve, jamen så er der rigeligt sådan en kur i hjul på, for der er minimum liter tilbage, når vi når dertil. Så har vi bremsevæskebeholderen heroppe, sidder oppe på toppen heroppe. Den bremsevæskebeholderen, det er den, der sidder tættest på bremsen, så det er sådan nemt at huske på det. Der skal være mellem minimum og maksimum. Det er sådan lidt, kan man se ude på siden ud. Man kan ryste den lidt, så det er sådan lidt nemmere at se, hvor væsken er henne af. Den her der er næsten helt fyldt op. Den sidste beholder, vi har herovre, det er kølervæske. Der igen skal der være mellem minimum og maksimum heroppe. Og det kan vi tydeligt se her. Den er faktisk næsten helt op på maksimum, så der er rigeligt på her. Så ja, det var faktisk det, I skulle igennem til jeres, eller de ting, I kan blive spurgt om til jeres køreprøve. Vi gennemgår det igen, som sagt, lige inden vi skal til køreprøve. Så men se den et par gange, så kan vi snakkes videre om det, når vi er ude på vejen.